is fun and welcome to for an adventure video. Plus giveaway, så husk lige at se med til allersidst. Fortnite danser, når jeg vil danse, det er fra den her sæson. Så nu går vi egentlig bare i gang. Min fest, den ser tralala, og ser sådan her. Anden dans hedder daywalking, og så sådan her. Og den tredje hedder Bold Bubbles. Og den fjerde dans hedder Stride, og den ser sådan her. Inden vi går til den femte dans, så synes jeg lige skal høre med mere af min giveaway. For at være med i min giveaway, skal I give den her video et kæmpe stort like. Og gå ind på min Instagram under Fortnite-opslaget og skrive, hvilken dans, der er din yndlingsdans. Så trækker jeg en vinder af et gavekort til PlayStation Door på 250 kroner. Jeg trækker vinder om en uge. Skønt at hoppe ind og deltage. Og nu videre til den femte dans. Og den femte dans er Wake Nick. Bare lige så du ved, så betyder det præk nakken. Man kan ikke så godt danse. Nå, skidesvær. Det var for den her video, og jeg håber, at I kan lide den, og husk at give den et kæmpe stort like. Hej hej!